det. Herr Oberst, jeg melder Dancon, hold 5, klar til parade. Tak. Herr Oberst, jeg melder Dancon RS, klar til parade. Tak. Med stor fornøjelse, at jeg kan byde jer velkommen hjem og sige tak for jeres indsats. Vi går nu over til medaljeparade. Kære soldater, kære pårørende og kære gæster, tak for jeres fremmøde her i dag. I har været på mission og løst vigtige opgaver og har været medvirkende til at bidrage til stabilitet og udvikling i lande, hvor man ikke har den luksus. Og kære pårørende, tusind tak, fordi I i virkeligheden igen har ville undvære jeres soldat. Måske nogle for første gang, og andre har prøvet det mange gange før. Det er ikke til at beskrive med ord, hvor stor en pris vi sætter på jeres støtte og opbakning. Vi kan ikke gøre det uden jer. Og i virkeligheden, så er de medaljer, som soldaterne lige har fået. Jeg ved, de har fået 2. Den ene kunne de dedikere til jer derhjemme. Jeg vil nu give ordet til medlem af Folketinget for det Konservative Folkeparti og formand for Forsvarsudvalget, Rasmus Jarlov. Og I tilhører nu den klub af danskere, som ikke bare snakker om at kæmpe for fædrelandet og for en bedre verden, men som sætter handling bag ordene. I er nu blevet veteraner. Nogle af jer var det måske i forvejen. Men den titel af at være veteran, det er en ærestitel, som vi fejrer i dag. Som herrechefen lige sagde, så går vi ind i et efterår nu, som bliver meget afgørende for det danske forsvar. Jeg håber og tror, at fremover vil I ikke bare kunne være stolte af at være veteraner, men I vil også kunne sige med stolthed, at I var blandt de udvalgte få, som var i forsvaret, da det var allermindst. Eller sagt på en anden måde, jeg håber, at forsvarets rammer bliver lidt større fremover, og at forsvaret får lov til at vokse lidt. Soldaterne på det hold, der har været udsendt til Irak, og nogle af deres kammerater på det foregående hold, som var afsted tilbage i slutningen af 2016, har indsamlet et beløb på 20.000 kroner, som soldaterne har valgt at donere til den organisation, som hedder Veteranstøtten. Som formand for Veteranstøtten, som er en del af Danmarks veteraner, der vil jeg sige rigtig mange tak 20.000 gange for den donation, I har givet.